Jeg vil gerne fortælle jer lidt om nogle af de tanker, som Henry Larsen og Henrik Holt Larsen gør sig i den her bog, som hedder Mening i forandring. Henry Larsen er professor på Syddansk Universitet og arbejder med innovation og samskabelse og kompleksitetsteori. Og Henrik Holt Larsen sidder på CBS, hvor han arbejder med sådan ledelse og ledelsesudvikling, måske i en lidt mere traditionel sammenhæng. Men de to har slået kludene sammen og har skrevet den her bog. Og det er jo så den, I har skulle læse noget til den her gang, eller læse noget fra. De taler om ledelse ud fra sådan en kaos- og kompleksitetsteoretisk baggrund, og om, at man jo ikke kan tale om ledelse som en opskrift. Hvis man går ind og arbejder mere kompleksitetsteoretisk, så er det på en måde ikke muligt at tænke på ledelse som en opskrift, hvor der er, så gør du sådan, og så gør du sådan, og så gør du sådan, og så kommer du i mål. Heller ikke omkring strategi kan du arbejde på samme måde, som måske er sådan mere langsigtet ledelse. Så det, de taler om, er, at der er nogle opmærksomhedspunkter, som kan være vigtige at tage fat i, og det er dem, jeg lige vil fortælle lidt om nu. De sætter fokus på 5 opmærksomhedspunkter. Det første kalder de brug din erfaring. Det handler om at være opmærksom på, hvad man har med sig ind i sit ledelsesarbejde. At vi kommer som ledere med en masse erfaringer omkring at tage beslutninger, omkring at få ting til at fungere, få mennesker til at arbejde sammen. Vælge, om vi skal gå til højre eller venstre. Tage med, hvad vi har af viden, praktisk dømmekraft, og have det som en aktiv medspiller i sit daglige ledelsesarbejde. Så brug dine erfaringer handler om det, om at ture træde frem på scenen, ture improvisere, ud fra hvad man nu har med af erfaringer. Det andet opmærksomhedspunkt handler om at tage en andens perspektiv. Og det handler dybest set om det der med, at vi alle sammen ser verden forskelligt. Og vigtigheden af at være opmærksom på, at den anden jo så af samme grund har et andet udgangspunkt end en selv. Det lyder banalt, men det er faktisk ikke så let. Vi tror som regel, at alle andre forstår verden på samme måde som os selv. De af jer, der sådan er under 1,70 meter, kan jo prøve at stille jer op på en stol et øjeblik og kigge på verden og se, hvad I så får øje på. Ting oven på skabet, som I ikke vidste lå der. Udsigter fra vinduet, som I ikke har fået øje på, osv. osv. Dem, der er i den høje ende af skalaen, kan så måske prøve at gå lidt ned i knæ og gå rundt og se, hvordan verden ser ud der. Det er bare en lille sjov øvelse, men essensen i det er, at vi alle sammen ser verden forskelligt. At der er et meget forskelligt perspektiv, om du deltager i den centrale ledelse af noget, eller om du er helt ude i det yderste udføreled. Og de ting, du lægger mærke til, bliver selvfølgelig farvet af det udgangspunkt, du har for, hvor du ser fra. Og når du er inde og tale med dine medarbejdere, så er det et vigtigt opmærksomhedspunkt, at de har det perspektiv, de nogle gange har, og prøve at sætte sig ind i, hvad er det så, de får øje på. Ikke i sådan en eller anden falsk hensyntagen til, at det skal jeg også prøve at lytte efter, men fordi de rent faktisk får øje på noget, som du ikke selv kan få øje på. Verden ser forskelligt ud fra forskellige positioner. Vi har alle sammen sådan et blindt punkt her bag ved vores hoved, hvor vi ikke selv kan se, hvad der foregår, men hvor alle andre jo sagtens kan se, hvad der foregår. Og det er det samspil, som det her fokuspunkt ligesom lægger op til at få med ind i det daglige ledelsesarbejde. At vi der har brug for hinanden. Vi bliver nødt til at tale med hinanden om, hvad vi ser. Og dermed bliver vi også som ledere nødt til at kunne tage alvorligt, hvad det er, vores medarbejdere får øje på, som vi ikke selv kan se. Så tag den andens perspektiv af det andet punkt. Det tredje opmærksomhedspunkt handler om at bruge dine sanser. Det er i virkeligheden det med at lade sin fornemmelse af, hvad der foregår, få lidt mere plads. Lytte lidt mere efter, hvad der bliver sagt mellem linjerne. Lytte lidt mere efter tonefald. Hold lidt mere øje med kropssprog, hvordan folk samarbejder, eller hvem der ikke samarbejder. Måske hvem der kommer tidligt for at være forberedt på et eller andet, eller hvem der kommer i sidste øjeblik, fordi de måske ikke synes, det er rart at være der, eller hvem der går hurtigt, fordi der er nogle ubehagelige ting, som man helst ikke vil konfronteres med, hvad det nu kan være. Så brug sine sanser til at opfange det her. Lytte sig til, hvad der foregår, og tag det alvorligt. Tag det alvorligt, at vi faktisk har et sanseapparat, som fornemmer stemninger, følelser, den slags ting, og have det med i sit ledelsesarbejde. Fordi det kan så bruges til en gang imellem at tage noget af det op og ligesom tale om det,
Ikke som faktuelle ting, men sige, jeg får en fornemmelse af, eller jeg synes, jeg i det her hører, eller jeg har kommet til at tænke på, om der må skulle være et eller andet på spil. Den måde sådan at være leder og kunne åbne de lidt mere svære ting, der har du brug for dine sanser. Det var det 3. punkt. Det 4. opmærksomhedspunkt er at være opmærksom på magtrelationer. Det handler om kompleksitetsteoriens forståelse af magt som noget, der er til stede alle vejen hele tiden. De siger, at der er magt til stede i alle relationer, og at der hele tiden er en forhandling i gang om magt. Hvem der er øverst, hvem der er nederst, hvem der er ude, hvem der er inde, hvem der har størst indflydelse, hvem der ikke har indflydelse, hvem der er med i de centrale arbejdsgrupper, osv. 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 Og det foregår i hver eneste samtale. Så hver gang vi taler med hinanden, så er vi også i gang med at forhandle muligheder eller begrænse muligheder. Og den opmærksomhed på, at det er i gang, er en vigtig, på en måde en lidt dobbelt opmærksomhed at have, sådan at samtidig med, at vi nogle gange laver det, vi laver i en eller anden given virksomhed, hvad enten det er at passe børn, eller sørge for, at arbejdsløse får et job, eller hvad det nu kan være, så har vi samtidig også en opmærksomhed på, at i de samtaler, vi fører, der er vi også i gang med at forhandle, hvem der har mest indflydelse, hvem der kan bestemme konditionerne for, hvad der skal foregå. Så det var det 4. opmærksomhedspunkt. Det 5. opmærksomhedspunkt er at praktisere uformelle relationer. Og det handler om at bruge sin ledelsestid til også at være i de mere uformelle sammenhænge, fordi der har man en mulighed for at tale om nogle ting, som det ikke er muligt at tale om i mere formelle sammenhænge. Du har mulighed for at blive spurgt om, hvad mente du egentlig på en anden måde, end hvis du har sagt noget på et møde, fordi der vil de mennesker, som er til stede på mødet, være bundet i forhold til hinanden, og i forhold til ambitioner, og i forhold til magtspil. Det er ikke nødvendigvis sådan, at man spørger om det, man ikke forstod, fordi så er man bange for at miste status, eller miste selvfølelse, eller hvad det nu kan være. Så en stor del af lederens opgave, når vi går ind og arbejder med en forståelse af ledelse som kompleks, handler om at være til stede i uformelle relationer. Giv mulighed for at få diskuteret ting, give mulighed for at selv spille ting ind og sige, jeg har tænkt på, hvordan I må forstå sådan og sådan, eller hvad tænker I, når ledelsen længere op i systemet beslutter ditten og datten, så man derfor åbnet for, dels selvfølgelig, at de kan tale med en selv som leder, men i virkeligheden jo også få givet dem nogle ord, nogle begreber, nogle synspunkter, nogle standpunkter, som medarbejderne så kan gå og tygge på med hinanden og med sig selv og vende tilbage til, og dermed være med til at kvalificere din ledelse. Så 5 opmærksomhedspunkter, som kan være gode at have i baghovedet. Brug dine erfaringer, tag den andens perspektiv, brug dine sanser, vær opmærksom på magtrelationer og praktisere uformelle relationer.